hvordan har I det lige nu? Altså, jeg vil sige, jeg glædede mig mere til at få billetter til kampen, end at lægge op til kampen. Vi har det så godt. Fantastisk, det var den vildeste oplevelse, det her, altså. Hvad var det for en oplevelse inde i parken i dag? Det var meget god. Jeg synes... Det kunne ikke gå bedre, ikke? Ja, yeah, det var helt perfekt. Helt perfekt. Tror I, vi kan vinde EM nu? Ja! Vi er bedre end alle de andre. Vi er rigtig gode. Hvad var det for en kamp at se i dag? Det var den bedste. Hvor langt tror du, vi kan gå i den her turnering? Jeg tror, de vinder mod Belgien. Ja, det er jeg ikke helt sikker, men jeg tror det. Hvordan har vi det? Vi har det meget godt. Hvorfor? De har jo lige vundet 4-1. Det er jo rigtigt. Var det ikke helt vanvittigt at være inde på stadion? Jeg er meget glad.